national anthem of Zambia. En hård tackling fra nummer 7, Manachi Visa, som altså lige får det vigtigt at spille med en spiller som nummer 23, Collins. Bold op på angriber, en fin bold, og bliver den videre til... Der er også hurtigt på fødderne. Ja, fint. Vigtigt sted, de får vundet bolden her. Holdet fra Ghana, LCFC, og en fin afslutning fra nummer 6, Ibrahim Gorgo.